Når man taler om engelsk som universitetssprog i Danmark, så er begrebet parallelsproglighed helt centralt. Parallelsproglighed det kan forstås på en masse forskellige måder, men i Peters og mit oplæg vil vi fortælle om de to vigtigste. Enten kan parallelsproglighed forstås som en norm, det vil sige som en sproglig situation, som man ønsker og stræber efter, og det er det noget, som Peter vil tale mere om i sin del af oplægget. Eller også kan det forstås som eller gøres til genstand for undersøgelser, og undskyld, der mangler et mellemrum mellem som og genstand. Når det drejer sig om parallelsproglighed som norm, så forstås det som, at hvis der er mere end to sprog, eller mere end et sprog retter i brug inden for et givet samfundsområde, i vores tilfælde universiteterne, så skal man prøve at sørge for, at et af sprogene ikke udkonkurrerer det andet eller de andre, der også er i brug. Og det er den normative forståelse af parallelsproglighed, som ligger til grund for en række sprogpolitiske tiltag og oplæg, der er kommet fra Kulturministeriet og Nordisk Ministerråd og Dansk Sprognævn i de seneste 10 år. Det siges, at begrebet parallelsproglighed blev brugt første gang i Danmark i 2002 i en kronik i Berlingske Tidende af Niels Davidsen Nielsen, som dengang var professor i engelsk på Copenhagen Business School. Hvis man taler om parallelsproglighed som genstand for, eller gør det til genstand for undersøgelse, så hvilket jeg har tænkt mig at gøre i min del af oplægget her, så forholder man sig ikke så meget til, om der bliver brugt for meget engelsk eller for lidt engelsk. Altså man forholder sig ikke til begrebet normativt. Men man prøver at undersøge, hvor meget engelsk der rent faktisk bliver brugt på universiteterne i Danmark. Og også endnu mere interessant måske, hvorfor man bruger så meget engelsk, eller hvorfor man bruger engelsk. Og også, hvilke konsekvenser det har, men det kan jeg nok ikke nå at komme ind på her. Så først og fremmest, engelsk som universitetssprog, hvor meget handler det egentlig om? Det er utrolig svært at få et helt nøjagtigt billede af det, fordi der sprog bruges i så mange forskellige sammenhænge, altså når man møder hinanden på gangene, når man holder møder, når man skriver e-mails osv. osv. Alle mulige forskellige aktiviteter. Men her har jeg altså valgt at fokusere på tre specifikke aktiviteter. Og det er videnskabelige publikationer og undervisningen, som jeg her har afgrænset yderligere til at betyde udbuddet af hele uddannelser på engelsk. Og sidst men ikke mindst andelen af internationale studerende og ansatte. Hvis vi tager forskningspublikationerne først, så kan vi se fra den her figur, håber jeg, som bygger på data fra 2010 og et totalt antal af publikationer på 17.213. på alle Danmarks 8 universiteter samlet, at 83% af den samlede produktion er på engelsk, og 15% er på dansk, og de øvrige 2% udgøres af de her andre sprog. Og så skal man også lige komplicere billedet lidt ved at sige, at der også bliver formidlet en masse på dansk, som for eksempel det her forum er jo et åbenlyst eksempel på formidling på dansk. Der er store faglige forskelle, når det gælder videnskabelig publikation, eller når det gælder sprogvalg i videnskabelig publikation, som vi kan se her, håber jeg, at I kan se i hvert fald. Humaniora står måske ikke overraskende for den største del af danske publikationer på 44%, og de natur- og tekniske videnskaber for kun 3%, og sundhedsvidenskab ligger på 10%, og samfundsvidenskab på 36%. Af danske publikationer på dansk. Når det handler om universitetsundervisningen på engelsk, så har vi her en graf eller en tabel, som siger, hvordan det ser ud på nationalplan. Og i 2011 var det samlede udbud på Danmarks 8 universiteter 20%, og der er en vis forskel, hvis man sammenligner bachelorniveau og kandidat- eller masterniveau. På sidstnævnte er det cirka, eller var det 26%, altså cirka en kvart i 2011, der blev udbudt på engelsk. Og igen er billedet mere komplekst end som så, fordi jeg har altså kun optalt
de data, der findes på det her, er kun på hele uddannelser. Hvis man tager enkeltstående kurser med os, så vil der være mere engelsk. Ja. Når det drejer sig om internationale studerende på national plan, så er der ca. 16% af de studerende, der er udenlandske. Og udenlandske studerende indbefatter både studerende på et udvekslingsprogram, et etableret udvekslingsprogram, hvor det mest kendteste måske er Erasmus, og også gæstestuderende, eller free movers, som de også hedder, som har arrangeret opholdet på egen hånd. Men altså rent sprogligt burde de altså nogenlunde være de samme. Men igen er det lidt mere komplekst selvfølgelig, fordi at nordiske statsborger måske også kan tale nordisk sammen, hvorvidt de gør det eller ej, det ved man ikke helt sikkert. Og to franske udvekslingsstuderende vil sandsynligvis også tale fransk sammen. Så det hele er altså lidt mere komplekst end de her overordnede billeder peger på. Når det gælder internationale nyansatte, og det er altså nyansatte her, og ikke ansatte, internationale ansatte blandt hele staben, men nyansatte, så har vi her totalt 18% af de ansatte på Danmarks 8 universiteter, der kommer fra udlandet og taler et andet sprog, formentlig taler et andet sprog end dansk. Og det er både professor, lektor og postdoc-niveau. Der er visse forskelle på universiteterne. RUC, Roskilde Universitet, har den laveste andel af internationale ansatte, 7% her. Og de to universiteter, der har den højeste andel, er Danmarks Tekniske Universitet og IT-universitetet i Danmark på henholdsvis 29% og 28%. Okay, det var så nok med det deskriptive, hvor meget engelsk der findes på de her forskellige tre forskellige områder. Hvorfor bruger man engelsk? Årsagerne her har jeg delt ind i to overordnede årsager. Samfundsmæssige forandringer og politiske beslutninger. Og det er lidt ikke en helt vandtæt opdeling, fordi politiske beslutninger har selvfølgelig også nogle gange samfundsmæssige konsekvenser, og samfundsmæssige forandringer kan også føre til politiske beslutninger, så hvad der kommer først er ikke altid helt klart. Og desuden er der også et vigtigt aspekt her i sprogvalget, som bliver ignoreret i mit oplæg, og det er individets eget valg. Nu fokuserer jeg kun på de her lidt større strukturelle faktorer. Det vigtigste måske er globaliseringen, som jeg her illustrerer med, at verden er blevet mindre. Og det betyder selvfølgelig, at der i dag er langt større kontakt mellem mennesker, som taler forskellige sprog, både fysisk i kraft af, at der er større mobilitet, også virtuelt, fordi der er større kommunikation med hjælp af internettet, og der er kommet bedre telekommunikationsinfrastrukturer. Og en anden grund er, at der er langt flere i dag, der går på universitetet end tidligere. Og det putter universitetssystemet under pres til at finde nye former for at finansiere uddannelsen af et meget større antal af studerende. Og en måde, som de løser det på, er at forsøge at tiltrække internationale studerende, og især dem uden fra EU selvfølgelig, hvor de får studieafgifter ind for, og også at forsøge at score en masse eksterne bevillinger som supplement til de midler, de får fra staten. Politiske beslutninger har konsekvenser for sprogbrugen, både dem, der bliver truffet nationalt på Christiansborg og i Bruxelles. Og her vil jeg give tre eksempler, fordi de er ret interessante, synes jeg selv, fordi de politiske beslutninger, der bliver truffet, som har store konsekvenser for det stigende brug af engelsk, de bliver ofte truffet, uden at man har tænkt over, at de her konsekvenser, sproglige konsekvenser, vil komme. Så de har ofte utilsigtede sproglige konsekvenser. Den første, jeg vil nævne, er Bologna-protokollen, som Danmark ratificerede i 1999. Og den betyder selvfølgelig, at der skal være et fælles uddannelsessystem inden for Europa, og der skal være fri mobilitet over de europæiske grænser. Og det betyder selvfølgelig, at der skal være et fælles sprog, som i det her tilfælde er blevet engelsk, på grund af alle mulige forskellige faktorer, som jeg ikke kan komme nærmere ind på her.
Og et andet eksempel på en politisk beslutning, der også har haft store sproglige konsekvenser, er, da den venstre-konservative regering i 2006 lagde en strategi til at reformere uddannelsessystemet og sagde, at de ville have universiteter i verdensklasse. Og hvis universiteterne ikke allerede på det tidspunkt var ret vilde efter at komme på verdensranglisterne, så blev de måske endnu mere her. Og for universiteterne gælder det som regel, at de skal tiltrække de bedste forskere og de bedste studerende fra udlandet for at få et større rekrutteringsgrundlag, og det medfører så også en større brug af engelsk. Og den sidste ting, jeg vil nævne, er den bibliometriske forskningsindikator, som blev indført i 2010, som tildeler statens basismidler til universiteterne på baggrund af, hvor mange artikler de publicerer i anerkendte tidsskrifter og bøger, der udkommer på anerkendte forlag. Og der er en sammenhæng mellem, at de forlag og de tidsskrifter, der er mest anerkendte, også som regel er på engelsk. Så indirekte medfører det altså, at man publicerer mere på engelsk. Så afslutningsvis, engelsk bliver brugt i forskellige omfang på danske universiteter, men dansk og andre sprog bruges også, og det er også vigtigt at huske. Det har ikke vist så mange tal på her, men altså en undervisningssituation er for eksempel meget kompleks. Du kan have på et kursus kan du have en forelæsning på engelsk, på et og samme kursus kan du have en forelæsning på engelsk og en klasseundervisning på dansk og gruppearbejde på dansk, eller måske på fransk, hvis der er to franske udvekslingsstuderende. Så det er sådan lidt mere broget, end at der kun bruges engelsk på universiteterne, eller kun bruges dansk. Brugen af engelsk bliver sandsynligvis mere omfattende. De fleste universiteter, næsten alle universiteter, har en eller anden form for målsætning, konkret målsætning om, at de skal tiltrække flere internationale studerende og flere internationale forskere og udbyde flere kurser på engelsk. Og sandsynligvis sker det bag om ryggen på os, fordi at sprog er som regel ikke nogen noget, som eksplicit bliver ekspliciteret i de her strategier og ambitioner om at rekruttere de bedste forskere. Engelsk er en konsekvens af samfundsmæssige forandringer og politiske beslutninger, og hvis man vil ændre situationen, så er det her, man skal gribe ind. Og dermed ikke sagt, at man nødvendigvis skal ændre situationen. Det kan ofte være et holdningsspørgsmål, om man skal gøre noget ved det eller ej. Der forskes stadigvæk i, hvilke konsekvenser brugen af engelsk har. Og det var sådan set, hvad jeg havde at sige. Okay. Er jeg på? Godt. Det er nu min. Nu har Christina fortalt os de absolut seneste data, vi har med hensyn til den faktiske sprogbrug, når det gælder engelsk og dansk på universiteterne. Christina kom her nærmest med helikopter fra den seneste konference, som hun selv er med til at arrangere. Og så skal jeg tage mig af den anden dimension, som vi har annonceret på forhånd, og det er den, der handler om normer. Og jeg har stort set kun én ren videnskabelig pointe, som jeg til gengæld synes er meget vigtig. Og den vil jeg tale om, fordi den er baggrunden for at kunne diskutere det, som er den politiske diskussion om brugen af sprog på universiteter. Og jeg skal gøre opmærksom på, at det, jeg siger, det er ikke nødvendigvis almindeligt anerkendt. Det er meget kontroversielt. Men det hænger sammen med en forståelse af, hvilken slags genstand sprog er, som man har opnået i de seneste år, blandt andet på grund af nye indsigter i menneskelig evolution og nye indsigter i sociale forandringer i sprogbrug og den slags ting. Og det er med det udgangspunkt, som jeg vil tale lidt om, hvad det er på den side. Normer er. Og det vigtigste, man skal være opmærksom på i forbindelse med sprognormer, det er, at sprog som udgangspunkt ikke er en privat sag. Og det lancerer sådan set allerede det, der er det problematiske tema, som man har haft svært ved at begribe, fordi det er jo et menneske ad gangen, der snakker, og det er også sådan, at hvis man skal finde ud af, hvad det fysiologiske, biologiske grundlag er, så undersøger man et menneske ad gangen, og det har man så haft som metodologisk princip, som har været kaldt metodologisk individualisme, eller endnu solipsisme, altså at man kun regner med, at der findes et individ overhovedet, som man undersøger. Men det er det, som man har fået en ny forståelse af, som hænger sammen med, at noget af det særlige ved menneskesprog, som man har opdaget og fået belæg for i de senere år, det er, at mennesket er den eneste dyreart, som har sprog
i den forstand, at mennesker, så vidt man ved, er de eneste, som kan danne fælles betydninger, altså betydninger, som gælder som noget, der ikke er den betydning, jeg forbinder med det, men som er den betydning, vi forbinder med det. Og det vil sige, at i modsætning til dyr, som har signalsystemer, som udløses ved bestemte omverdenspåvirkninger, alarmsignaler, pejringssignaler og den slags ting der, som er stabile over tid ned igennem evolutionshistorien, selvom de kan ændre sig, som andre biologiske ting kan, så har mennesker den egenskab, at de kollektivt kan opbygge betydningssystemer, som tillader os at sige, at det ikke er min private forestilling, at ordet hest betyder hest. Det er noget, vi har. Og det har på sådan et meget dybt plan noget at gøre med selve den mulighed for at ændre vores omverden på kulturel måde, som man har undersøgt på mange måder, som på en eller anden måde tog fart for 40.000 år siden. Og det centrale i den her sammenhæng, det er, at det ikke er ændringer, som kan forstås ved, at man ser, hvordan det enkelte individ ændrer sig. Det er ændringer i den omverden, som vi skaber sammen, og et af de slagord, man har for det, det er nichekonstruktioner. Og det betyder, at menneskets omverden, i modsætning til snudebillers omverden, den ændrer sig på en måde, som man ikke kan gribe ved at undersøge med sådan fysikalistiske metoder. Vi lever i en anden omverden, end man gjorde for 100 år siden, på en anden måde end den omverden, som dyrearter har ændret sig. Og det betyder, at inden for den kulturelle sammenhæng, hvor man skaber en omverden, så er sprog et forråd af fælles betydninger og handlemuligheder, som individet vokser ind i. Og altså, man kan dramatisk sige det der med, at betydning er noget fælles, ved at sige, at udvikling af private betydninger, det er et velkendt symptom på sindssyge. Altså, man frakobles den kollektive betydningsdannelse og starter for sig selv, og så bliver man så afkoblet fra den omverden, man ellers hører hjemme i. Og sprog bruges til at løse problemer, eksemplificeret ved den mulige ytring hjælp, men ikke kun det. Sprog er en del af den verden, vi lever i, af de grunde, jeg har beskrevet før, og den er bærer identitet og værdier. Og verden, den menneskelige verden, som er båret af sprog, er opdelt i forskellige sociokulturelle nicher, og sprogbrugen varierer med nichen, af de grunde, jeg har snakket om før, at folk skaber deres egen omverden, som ændrer sig omkring dem. Og nu nærmer vi os så det spørgsmål, som vi har taget op i fællesskab, og det er, at brugen af engelsk hører sammen med andre sociokulturelle nicher end brugen af dansk. Og det vil sige, at hvis man skal beskrive, hvad der foregår, så er det ikke nok at beskrive, hvad folk siger. Man må tage det overordnede perspektiv, som Christine også i vidt omfang gør, og sige, hvad er det for spilleregler, vi har her? Hvad er det for kulturlov, der gælder i de nicher, som man udviklet i dette tilfælde, altså universitetsnicher? Og dannelsen af kulturelle normer, som udøver selektionspres på principielt samme måde, som dyr er undergivet selektionspres fra den naturlige omverden, den udspiller sig i et samspil mellem individniveauet, hvad man gør, når man selv vælger frit, og så dannelsen af de kulturlove, som efterhånden skabes mere eller mindre bag om ryggen på os. Og den forandring, som jeg er interesseret i, som er det, som man for mig at se må tematisere, når man snakker om, hvorvidt man har lyst til at gribe bevidst ind i nichekonstruktionen. Man vil så at sige, ikke med den usynlige hånd som økonomerne, men med den synlige hånd af politiske vej, vil være med til at konstruere den niche, vi skal bo i fremtiden. Det er spørgsmålet om, hvordan der sker en udvikling fra dette individuelle niveau, hvor folk vælger, hvad de selv vil, hvordan de selv vil snakke på den måde, vi normalt gør, og så til dannelsen af en ny sociokulturel nichenorm på universiteterne. Det er det der spørgsmål. Jeg har ikke noget svar på det, fordi i øjeblikket er det, som Christine beskrev, så er det ret forskelligt og variabelt, og der er ikke nogen klar norm i den forstand, jeg taler om. Det er altså en kulturlov. Men spørgsmålet er, som det er interessant at forholde sig til i sprogpolitisk perspektiv, det er, hvad sker der i fremtiden? Og der har man sådan ligesom et fortilfælde på den måde, at den sociale verden har ændret sig med hensyn til brug af dialekter på den måde, at de lokale landsbyer og stedbundne fællesskaber, de har ikke længere identitetsdannende karakter på den måde, de har haft. Og det vil sige, at man identificerer sig i Danmark i meget ringe grad med brugen af en lokal dialekt. Og det, der er sådan en parallel situation, som man kan illustrere med en anekdote. Jeg hørte dengang Christian Nissen var generaldirektør for DR, hvor han kom rundt og sagde, at han havde i overensstemmelse med tidens progressive ånd forsøgt på at lave lokale radioaviser, hvor man brugte den lokale dialekt.
Men det i de tilfælde, hvor han havde været personligt involveret, så havde man straks opgivet det igen, fordi man støttede på massiv lokal modstand. At det var typisk for københavnere, at de kom der og gjorde grin af folks lokale dialekt, fordi alle og enhver vidste, at kulturloven var den, når man omtalte, hvad statsministeren gjorde, så hed det statsministeren og ikke statsminister. Så der var pludselig indtrådt en kulturel lov, hvor dialekten ikke længere kunne bruges. Og det der så er spørgsmålet her, og det er et åbent spørgsmål, det er blevet advaret om, at jeg skulle præcisere af Christina. Det er et åbent spørgsmål. Hvordan vil det lyde om 25 år, når man taler dansk på universitetet? Og det er det, der sådan set er spændende. Og der kommer den parallelsproglighed, som Christina talte om, ind på en måde, hvor det er vigtigt at illustrere, at norm betyder to ting. Norm betyder dels et spørgsmål om smag og behag. Hvad synes man, som den enkelte person er godt? Og det er ikke den type norm, jeg er interesseret i, fordi det må være afgøre med sig selv, hvad man synes. Men det er den norm, som faktisk har status af kulturlov, som gør, at det i en eller anden forstand objektivt set ville lyde åndssvagt, hvis man sagde, at statsminister i radioavisen. Der er universitetet jo stillet over for det valg, at man på den ene side ikke kan afstå fra at bruge engelsk, fordi den niche, som hedder international forskning, den bruger bare engelsk. Hvis man vil være med der, så må man snakke engelsk. Det er ikke noget, som er tilgængeligt for nogen form for beslutning, sådan er det bare. Men i universiteter tilhører også det danske samfund, og der er det spørgsmål, som jeg og andre let sentimentale personer stiller, det er, hvad skal det egentlig til for, at universitetet fortsat kan tale dansk med danskerne, uden at det lyder underligt, ligesom en radioavis på jysk? Hvor længe kan vi have en situation, hvor man står her og snakker dansk, som selvfølgelig ting om videnskaben her, i et forum som dette, uden at man føler, at det er vist lidt en folkedanserforening, der mødes her? Og der er så spørgsmålet om spilleregler og privatsnakker. Der er sagt meget vrøvl om sprogpolitik, og det er meget vigtigt at understrege, at tanken om at blande sig i den enkelte individuelle valg, den er helt bizarre og umulig. Det lader sig ikke gøre, det vil også være åndssvagt. Men det man kan, og som er ved at diskutere, ikke, man kan have spilleregler for møder, undervisning og informationspolitik. Og for sprogundervisning er lærere, de er op til 30%, der kommer, hvis modersmål ikke er dansk. Fordi hvis ikke man gør noget der, så kan man ikke være sikker på, at de kommer i en situation, hvor de kan henvende sig til det danske samfund og fortælle dem på det danske samfundssprog, hvad det er, de laver, og hvorfor skatteyderne skal betale til dem. Og parallelsprog er den officielle politik, men det er den slags norm, som har at gøre med smag og behag. Det er jo ikke en norm, der er operationel. Den har ikke den kraft, som det der forbud mod dialekter i radioavisen har. Så det er spørgsmål, om man kan lave en eller anden, eller hvad der sker på det plan, hvor man har de virkelige normer. Og der mener jeg, der skal man anskue spørgsmålet. Jeg understreger, at det er et spørgsmål. Det er ikke en videnskabelig konklusion. Altså, jeg lancerer begrebet om normer som noget, der er noget andet end det individuelle. Det er den videnskabeligt interessante baggrund for dette her. Hvis man siger, at det er den der principielle sondring, der er på den ene side, hvad den enkelte gør, og så er der på den anden side, hvad der objektivt set lyder rigtigt i sprogsamfundet. Og det kan man så, synes jeg, hvis man gerne vil diskutere det her, det vil jeg gerne se som en lille afdeling, et generelt spørgsmål om, hvordan det danske samfund håndterer globaliseringen. At den gode løsning, den er at gøre sig dygtigere til det nye, man skal kunne for at være med, hvor det foregår, uden derfor at miste det, man ønsker at bevare. Og det er derfor, meget af debatten har været helt idiotisk og ubrugelig, fordi det er lanceret som et spørgsmål om engelsk eller dansk. Og det er nemlig ikke et valg, man har. Fordi hvis man vil være med, så må man kunne engelsk. Det er slet ikke noget spørgsmål. Tanken om at bekæmpe engelsk er det rene vanvid. Det drejer sig om, det er at sige, hvordan kan vi sikre os, at i vores kulturelle niche bevarer vi evnen til at snakke om de ting, som vi har fælles på dansk, også når man har engelsk som det dominerende og prestigebetonede internationale akademiske sprog. Og der er det, her kommer jeg lige en kort stund tilbage til noget, der er empirisk dokumenteret, nemlig i forbindelse med Canada, hvor man har haft et sprogspørgsmål om engelsk og fransk, og der er det veldokumenteret, at tosprogethed giver et klart forspring på måder, der ikke kun handler om sprog, men også handler om sprog. Når man er god til begge dele, så er det en kæmpe fordel at være tosproget. Altså, tosproget lyder som et skældsord i Danmark, men det sådan behøver det altså ikke at være. Og derfor mener jeg, at hvis man nu så tager springet op til det niveau, jeg taler om, det der med det kollektive normsæt, som har status af, hvad der lyder godt og fornuftigt, så er det værd at overveje, om hvordan man kan tage skridt til at sikre, at vi på samfundsplan
får den gode tosprogethed, hvor vi som samfund vinder ved det, fordi vi både kan tale med det internationale samfund på engelsk, men også kan diskutere de spørgsmål, som vi gerne vil afgøre omkring videnskaben på det sprog, som vi kender bedst, nemlig dansk. Tak.